Hallo. Hej. Hvor skal man jo kaffe sådan en gummet efter skulder for skulden ikke? Det siger du. Hvis jeg nævner ikke op til at blive sat i sanden, giver sat til en gummet et uffald. Der er timer op på fire sørpålutte min. Der er fire sørpålutte min begyndt. Nu er det nok. Eller? I dag er mørkt. Nå, vi kan røde rundt, der går lige. Tada! Ja. Fire sørpålutte allerede der på hund. Kjæng. I dag er i sæsonen af din egen overlap, eller? Gennemsnit. Hæ? I sæsonen af din gennemsnit, som er i dag, eller? Andreas, jeg mangler dig lige nu. Jeg har nogle aggressioner inde i, men jeg vil ud med. Jeg mangler bare en eller anden, og bare være sådan... Hvem er Ove? Ove kunne måske også godt bruge. Han er lige der. Være, jeg skulle overveje... What the fuck? Hej! Lorde, min I to slung slavere om mig. Rimmeri er sådan en nipotin og bøsmunge. Hahaha. It's so...